Sådan sætter du din konto op på under 2 minutter. Log ind på admin-siden på admin.yourpay.io. Indtast din e-mail eller brugernavn samt din adgangskode. Er du endnu ikke færdigoprettet, vil du blive mødt af dette pop-up. Eller du kan hente den frem ved at trykke på ikonet i øverste højre hjørne. Indtast dit CVR-nummer og søg i CVR-registeret. Herfra skal du blot sikre dig, at oplysningerne er korrekte. Er alt som det skal være, skal du blot trykke på Indsend firmadokumentation nederst på siden. For at udbetale penge til dig, skal vi bruge dine kontooplysninger. Kontoen skal tilhøre virksomheden. Yourpay må ikke udbetale til tredjepart i henhold til hvidvaskningsloven. Du kan vælge at få udbetalt til en dansk konto eller til en international konto, hvis du handler med andre valutaer end danske. Nu skal du blot indtaste registreringsnummer, kontonummer og navn på din bank, så ved vi, hvor du vil have dine penge overført til. Hvis du har hentet oplysninger fra CVR-registeret, vil alle registrerede ejere allerede være hentet. Du kan både tilføje og fjerne ejere efter behov. Alle ejere med en ejerandel på over 17% skal registreres og godkendes. Når alle ejere er registreret, kan du trykke på Verificere ejer og komme videre til næste trin. Nu skal alle ejere verificeres med dokumentation. Det er lovpligtigt i henhold til hvidvaskningsloven. Der skal uploades 2 sæt dokumentation. Det ene skal være statusdel som pas eller kørekort. Det andet skal indeholde adresse, såsom sygesikringsbevis. Dokumentationen skal være i farver, da vi oplever, at det er nemt at manipulere med sort-hvid billeder. Navn og adresse skal naturligvis stemme overens i begge dokumenter og med CVR. Tryk Indsend ID, når begge dokumenter er uploadet. Tryk næste ejer eller vælg i rullegardinet, hvem du ønsker at indsende dokumentation på. Gentag for den næste ejer. Ved pas skal det være billedsiden som indsendes, også i farver. Alle dokumenter er fortrolige og bliver opbevaret og behandlet i henhold til GDPR-lovgivningen. Når al dokumentation er indsendt, vil vores onboarding-team gennemgå det og tage kontakt til dig. Hvis du har brug for hjælp, kan du altid sende en mail til support@yourpay.io eller ring til os på 70 555 678. Velkommen ombord.